Hej, jeg hedder Allan Orland. Jeg er 59 år gammel. Jeg er uddannet ingeniør og har efterfølgende taget en HD i afsætning og en MBA 2 gange, både i erhvervsøkonomi og senest i kunstig intelligens. I dag er det søndag. Jeg har gået en lang tur med min 8-årige søn langs stranden. Jeg bor nede i Brøndby Strand. Fantastisk dejligt område i sand og solen skinner. Jeg har, ud over min søn på 8 år, så har jeg 6 andre børn, men de fleste af dem er voksne i dag. Jeg har siddet som direktør i mange år i erhvervslivet, og jeg har også siddet i bestyrelsesarbejde, sidder i bestyrelser i dag også, og hjælper virksomheder med at udvikle sig. Jeg gik ind i politik sammen med Nye Borgerlige ved sidste kommunalvalg. Jeg var så heldig og dygtig at få tilstrækkelige stemmer og få en plads i Brøndbys byråd. Og der har jeg så siddet for Nye Borgerlige i en lang periode, men da partiet så mere eller mindre blev opløst, så har jeg ligesom mistet noget fodfæste. Og det fodfæste, det kan jeg se, når jeg kigger på programmet for Borgernes Parti, at det er her, jeg hører hjemme politisk. Jeg går ind for, at Danmark det skal være et samfund for vores borgere, ikke for byråkratiet og ikke for magtfulde statsministre og embedsmænd. Vi har et enormt byråkrati i Danmark, hvor regler og tunge systemer det kvæler al initiativ og frihed. Vi skal have en mere direkte dialog mellem borgerne og politikerne. Det skal ikke være embedsmænd. Det skal ikke være systemet, der sætter dagsordenen for vores hverdag. Det skal være mig, det skal være dig, det skal være din nabo. Vi skal væk fra tanken om, at staten og statsministeren altid ved bedst. Danskerne, vi er frie, ansvarlige borgere, og vi skal tage magten tilbage fra et system, der har fået alt for meget kontrol over vores liv. Jeg kommer selv fra erhvervslivet, været der i mange år som sagt. Erhvervslivet det er ryggraden i vores samfund. Det er her arbejdspladserne skabes, det er her innovationen opstår, og det er her velstand bygges. Danmark har en fantastisk evne til at skabe gode virksomheder, hvis ellers fundamentet er der for det. Men i dag der ser vi desværre, hvordan systemet og byråkratiet det stjæler energien og tiden. Og desværre får vi heller ikke uddannet de rigtige folk længere. Jeg vil kæmpe for bedre vilkår, ikke kun for erhvervslivet, ikke kun for lavere skatter til erhvervslivet, men også for lavere skatter til den enkelte borger. Og meget mindre regulering. Vi skal have fjernet en hundens masse lov. Vi skal have gjort ministerierne mindre. Men frihed handler også om, ud over økonomi og politik, så handler det om vores hverdag. Det handler om vores familie, om vores børn. Vi skal skabe et samfund, hvor vi som forældre har en frihed til at vælge, hvad der er bedst for vores børn, uden at staten blander sig unødigt. Hvor børn kan vokse op i trygge rammer i et samfund med muligheder og friheder. Vi ser desværre, hvordan politiske beslutninger ofte gøres hen over hovedet på familien. Om børnepasning, om skolevalg og om opdragelse. Jeg vil arbejde for, at det igen bliver familierne, der har magten over deres eget liv. Vi skal sikre tryghed i dag, så vores børn kan se frem til en verden med muligheder i morgen. Tak.